Nå, men nu bliver jeg i hvert fald ikke igen, vel? Nej. Så siger vi det. Okay. Vi er nu crewmates. Og lad os se, hvad der så sker. Ja, det kan vi godt høre, Spy. Oh my god. Hvorfor mig? Okay, nice. Jamen, det er jo super. Den her rolle er jeg altså ikke klar til at tage. Og nu er det altså mig og Jude, der har været den. En del gange nu, vil jeg ærligt sige. Men jo. Oxidant depleting. Okay, nice. Super. Det er jo ligesom det skal være. Okay, fedt. Vi er ved at dø. Vi dør lige så stille. Og det er selvfølgelig også super, super fedt. Sådan der. Okay, jeg kunne godt have fået om der. Jeg kunne godt have fået om. Men ja, det gjorde jeg så ikke. Hvilket jo selvfølgelig er nice. Okay. De mistænker mig ikke særlig meget. Men det kan de så hurtigt lave om på. Tænker jeg. Alright. Lader som om jeg laver en masse. Det er jeg nok ikke særlig god til. Men det finder vi nok ud af. Er der nogen herinde alene? Det kunne godt være. Måske ikke vi kan finde nogen der er helt alene. Jeg ved det ikke. Prøv, jeg er dårlig til det her. Jeg er ikke klar til den her rolle. Det er en alt for stor rolle til mig, vil jeg nu ærligt sige. Hvad så, Jude? Jeg kan ikke rigtig gøre noget, for jeg ved, at de andre, de er her. Jeg kan ikke rigtig lave et kill, når de andre er her. Hvilket jo selvfølgelig er super, super træls. Alright, vi prøver at lege med oxygen igen her. Det er ikke han. Alright. Fint. Jeg er alt for langsom om det her. Okay. Jamen det skal nok blive godt. Det skal sgu nok blive godt. Alright. Med 16 sekunders cooldown alligevel. Damn. Lader vi som om vi bruger computerne her, og vi kan se livet. Det er selvfølgelig ikke så godt, hvis der er nogen der har holdt øje med kameraerne. Det er super træls, hvis der er nogen der har gjort det. Alright. Alright, men det er nok en de vinder på, kun på grund af, hvad hedder det, kun på grund af at, de fandt det lige. Okay. Hvor var det henne? det var, jeg så det på cams, hvor det lå, men jeg så ikke hvem der gjorde det. Ja, jeg også så det. Jeg så det også, men... Lige uden for oxygen. Lige uden for oxygen, okay. Ja, så det er over i højre side, ikke? Jo. Ja. Jeg ved ikke hvorfor, men husk om du løb efter mig i sådan en mega lang tid. Ja, jeg så det godt. I løb mega meget rundt. Men vi var ikke tæt på oxygen derovre. Nej, det er rigtigt nok. Altså, hvis jeg kan prøve, hvad Foxy ikke er nogen. Ja. Du prøvede bare at fange mig, eller hvad? Ej, jeg gik og sang. Nå, okay. Jeg har ikke lavet penge! Det kunne jeg godt høre. Ja, det kunne du højst sandsynligt. Okay, så det er bekræftet. Ja. Men jeg kan bekræfte, at Foxy ikke lavede særlig meget. Han stod ved cams og holdt øje med altså, det meste af tiden. Jeg har ikke fattet. Jeg er ret sikker på, at Foxy, han... Så det kan ikke være det ham. Altså, først havde mulighed for at dræbe mig mange gange, og han gjorde det ikke. Ja. Det havde Spy også en gang med mig. Jeg er en god imposter. Okay, så også. Jamen, det er fest. Jeg så Foxy, og så jeg husker ham. Det er ikke fest. Fest, han havde mulighed for at nakke mig. Og jeg løber rundt med Spy også. Jeg ved, han ikke gjorde det. Men det er altså også lidt sus at synge. Altså, jeg har slet ikke set Husum hele runden, vil jeg sige. Hvem?
Husum. Det er heller ikke, men han løber så over til højre, det kan jeg se på cams. Jeg gik og sang, drenge. Jamen, det er ikke typisk en prøve. Han fulgte efter mig i sådan et par minutter. Sådan virkelig. Og jeg prøvede bare at løbe på mit liv. Hvad gør vi? Hvad gør vi? Hvad gør vi? Skal vi skip? Er det så, ja, lad os skip. Eller skipper vi? Ja. Vi skipper. Jeg synes, det lyder som en god idé. Okay, så også. Okay. Nå, nå. Så har man ikke fundet alligevel. Det er ikke gået helt galt. Og Julek selv beskytter mig, og det er selvfølgelig en kæmpe fejl. Men ja, jeg ved ikke, hvor man kan gå hen for at lave aktivitet henne, okay? Jeg har absolut ingen idé. Og jeg vidste heller ikke, der var et security kamera. Men nu hvor jeg gør, så er det jo selvfølgelig super fedt. Eller noget. Vi har godt nok nogle, hvad hedder det? Noget cooldown. Nå. Okay. Jamen, vores cooldown er slut. Og så er spørgsmålet, hvor de går hen. Fordi at... lige nu der render jeg bare rundt i kafeteriet. Og jeg er virkelig, virkelig dårlig. Så ja, måske vi kan... Måske vi kan gøre noget hernede. Ej, vi venter. Vi venter med strømmen. Og så kommer de forhåbentlig flagtende ned. I rigtig høj fart. Forhåbentlig. Who knows. Ellers så skal vi lege med oxygen igen. Lad os gøre det. Nu leger vi med oxygen igen. Så må vi håbe, at vi støder ind i nogen. Men det gør vi garanteret ikke. Jeg har absolut ingen idé, okay? Jeg ved ikke, hvordan man spiller det her. I sidder og dømmer mig. Garanteret. Alright. Hvad er det her overhovedet? Det er O2. Okay, nice. Jamen fedt. Jeg har absolut ingen idé om, hvor folk de er hen. Og jeg ved ikke, hvad man kan gøre. Og jeg ved ikke, hvad man skal gøre. Jeg har ingen idé. Overhovedet. Lige nu der leder jeg efter mennesker. Og det går selvfølgelig heller ikke særlig godt, som I kan se. Alright. Jamen de er samlet. Så forhåbentlig ved at jeg går forbi dem. Så tror de ikke, at jeg er suspicious, tænker jeg. I don't know. Maybe. Maybe not. Alright. Nu skal jeg bare væk derfra. Okay, Kit. Du gik sammen med Husum hele tiden, gjorde du ikke? Jo, jeg kunne ikke køre med ham. Fire, der løb rundt sammen. Men gik han på et tidspunkt ind i overvågning? Ja, han ligger ind i overvågning. Ja, var det dig i 5 sekunder? Eller sådan noget. Men jeg tror ikke, han kunne nå op i overvågning. Spy, han kom ned derfra, bro. Gjorde han? Var det dig, der rapporterede den? Jeg troede, det var mig. Hvem er du rapporteret? Jeg trykkede emergency button. Er det ikke det, man skal? Nå, det ved jeg ikke. Jeg fandt kroppen. Nå, men jeg så kroppen, og så rendte jeg hen til emergency button. Nå, jeg ved ikke der hvad. Der kommer sådan en report-knap. Nå, for fanden. Jeg går bare til det. Altså, jeg ved det ikke. Jeg gik op til en opgave i electrical, og så fulgte du efter. Og det virker bare sådan lidt som om, at du prøvede at lade som om, du lavede en opgave. Mig? Nej, altså jeg... Husom. Nå. Men, jeg snakker jo om, men... Jeg er også på huset, nemlig. Men det er fordi, der er en... Bro, jeg har fulgt efter dig hele tiden. Ja, det er jo det. Hvad fanden skulle jeg have? Jeg har været med dig hele runden. Det er jo det, Kit. Du var væk i 10 sekunder. Okay, var han væk på et tidspunkt? Hvad var med Spy? Det ved jeg så ikke noget om. Altså, jeg føler kun, jeg var sammen med jer, når vi alle tre var sammen. Bare der var på et tidspunkt, hvor Kit han vendte om, der kom jeg til at følge med dig i stedet for. Altså, da Kit kan komme tilbage, der fulgte jeg med Kit igen. Okay. Altså, jeg har set Husum og... Altså, jeg er ret sikker på, det ikke er FaceTime eller Foxy, fordi... At Foxy lavede en shield ned i bunden, tror jeg. Og der plejer de at lyse, hvis det er... Foxy har ikke fået at report. Jeg tror ikke, det er ham. Ja, det tror jeg heller ikke. Og så... okay. I det der admin-rum i lang tid, der kunne også have dræbt mig. Jeg tror faktisk Spice også. Altså, jeg tror, det er Husum, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg tror, det er Spice. Hvad fanden? Okay, lad os se. Hvad fuck er det her, mand? Det er Spice. Det tror jeg. Vi lever stadig, boys. Vi lever stadig. De beskytter mig, fordi jeg er uskyldig. Nice. Okay, så det virkede. Jeg vidste egentlig godt, at der var en knap, man kunne trykke på, når man ser et lig. Men fair nok. Fair nok, mand.
det er jo selvfølgelig også noget, man kan bruge til sin fordel. Men de bliver nu nok færdige, inden jeg når at gøre noget til gengæld. Så den er nok over. Jeg ved det ikke. Jeg ved det sgu ikke, boys. Den er sgu nok over. Who knows? Hvad kan vi gøre her? Okay, nice. Ikke rigtig noget, der er værd at sabotere lige nu, kan jeg mærke på det hele. Okay. Jamen fedt, mand. Spag, som man siger. Nu gør jeg et eller andet. Og jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Jeg ved ikke, hvad jeg saboterede. Det er spy. Jeg er sikker på, nej, det er spy. Dreng, jeg ved godt, det var måske lukket lige at men jeg troede helt sikkert bare, det var Husum. Sidste runde, jeg var næsten med Husum hele tiden, han var sammen med dig i 5 sekunder eller sådan noget. Men du var henne omkring security, eller hvad hedder det, kamera dengang. Jeg var kun derhenne, da vi reportede den. Det var der nogen sammen med dig, dengang du reportede den? Nej, der var ikke nogen, eller jo, vi tre, det var os tre, I to løb lige forbi, og så løb jeg ind den vej. Nej, vi var slet ikke oppe ved security, vi var kun ved reaktoren. Eller sådan længere nede, helt nede i bunden der. Vi var slet ikke op ved security. Jo, for jeg løb kun sammen med jer, og så løb vi op forbi, hvad hedder det, reactor, eller forbi security. Nej, der var vi ikke op. Der var vi ikke op. Jeg tror så meget, det er dig. Fordi jeg nåede kun til det der. Så er jeg ret sikker på, det er Kit. Altså, du kan ikke beskrive på den der måde, vi gik det samme op. Nej, vi gjorde ikke, du var ikke med der. Nu må du holde op, jeg var ikke i nærheden af dig, jeg var elektrikøl. Okay, men først er vi enige om, at jeg kunne have dræbt dig 100 millioner gange. Ja, men så gik du heller ikke med Kit. Men det er fordi, du prøver at have et alibi. Nej, lige nu for eksempel. Det er ikke det, nej. Jamen det er fordi, du vidste, du var på vej derhen. Jeg så Spy og Kit og mig, vi løb alle sammen ned for at fikse det der, men Foxy så jeg aldrig. Jeg tror stadig, det er Spy. Nå. Jeg synes, han virker lidt også. Det var self-report, det der før. Self-report? Altså, jeg er lidt overrasket over, at du ikke så kroppen, for jeg føler, vi løb sammen der. Vi er bare slet ikke op omkring security. Det føler jeg ikke, jeg var. Det kan godt være, hvis man ser videoen, at jeg var. Men jeg føler virkelig ikke, jeg var deroppe. Jeg føler kun, fordi at nede i bunden der. Okay, hvem stemmer du fast? Stem Kit. Gud. Nej, okay, så stemmer Spy også mig, fordi så har han vundet. Det okay, jeg bliver nødt til at stemme dig. Det er Ty. Foxy. Hvad sker der så? Ingenting. Ja, så er vi bare videre. Nej, det er Spy. Prøv lige, hold øje med ham. Ja. Okay. Utroligt. Jeg tror dog, jeg fucker mig selv op der. Jeg skulle have stemt, jeg skulle have stemt Kit. Men det gjorde jeg ikke. Alright. Nu har jeg sendt dem derned, i hvert fald. Så forhåbentlig mødes vi alle sammen dernede. Forhåbentlig. I have no idea. Guys, jeg gjorde det. Du gjorde det? Jeg rapporterede. Jeg tror også, du dræbte. Det var ikke Kit, da. Nej, det troede jeg nemlig også. Så er det Foxy, fordi han stemte mig lige til allersidst. Så jeg var ret... Prøv at, I var oppe og slås. Det her, det er godt nok mærkeligt. Altså, fest. Vi gik sammen hvis hele runden. Du kan ikke være i tvivl om, hvem der er lige nu. Altså, der er ikke noget... Hvis jeg skæber, havde du så ikke røgnet ud? Nej, så er det Kit. Så er det Kit, der havde røgnet ud. Ja. Altså der er ikke, jeg tror, jeg er ret sikker på det, Foxy, fordi at, vi gik sammen hele runden. Men hvor lå Kit egentlig? Kit han lå ved Electric. Electric? Ja. Ja, okay, så er det jo, så må det være Foxy, fordi vi to gik sammen hele tiden fest. Den holder ikke dem der. Men altså på min eller på Foxy? Det ved ikke, jeg skaber. Okay. Prøv at spørge, hvis det er dig, ikke? Nej, det er ikke mig. Jeg går amok. Okay, godt. Det gik smooth. Nice. Jeg troede virkelig bare, det var spørge. Jeg troede virkelig, det var dig. Jeg troede også, det var spørge hele rundt. Okay. Boys, jeg ved godt, man kan rapportere en krop. Okay. Den virkede. Nu stiller jeg mig lige her i gangen, så kan jeg se, hvor folk de er henne. Den hurtigste vej, det er storage. Okay. Nice.
Nice, nice, nice. Går vi herop. Hvem var det? Husum, det der, det er uheldigt. Spy. Husum, spy. Husum, det er uheldigt, det der. Spy. Ja. Nej, Judex, Judex, stop. Hallo. Husum, han er nede sammen med mig. Jeg så kroppen falde til jorden. Ja, det er Spy. Mener du er det? Er det ikke ret kok, bare gå ind og bare beskylde? Nej, prøv at husi. Jeg så kroppen falde ned, og du prøver at løbe væk. Kan vi stole på en tidligere imposter? Nej, det tænker jeg. Nej, det kan man ikke, men... Judex, jeg vil gerne lige vide, hvorfor du bare lige pludselig har det accuse. Jamen, det er fordi mig, Natasha og dig, vi løb sammen op... vi løb til højre med det samme, og Natasha hun løb op og lavede den der skraldespands ting lige ind i kafeteriet. Nej, hun løb ned i kafeteriet til venstre eller i midten. Hun kom ikke til højre. Hvem var det så, der stod? Hun er nede i electrical. Oh. Hva? Sammen med mig og Husum, så please kom ned til electrical. Please. Det var kun mig, og så kom du. Natasha. Husum, nej, han har cooldown lige nu. Du stod og holdt øje med hende. Ja, jeg holdt øje med hende, og så løb hun ned. Og så da jeg skulle med den vej, fordi jeg skulle nemlig ned til, hvad den hedder, den der communication. Der skulle jeg ned og lave en, og jeg kunne mærke på det hele, at du sådan, hver gang jeg prøvede at tage et skridt den vej, så ville du sådan med mig-agtigt. Så jeg følte, at du var lidt sus, og så vendte du om, fordi du fulgte ikke med mig hele vejen ned til communication, okay, så jeg tænkte, du løb efter Natasha derop. Hvor døde personen? Hun, ja, Natasha, hun døde helt op i toppen af electrical, jeg ved ikke. Hvordan kan man tøve sig, altså, og stadig vil beskylde med det samme? Det er fordi, jeg ikke ved, hvad fanden der foregår, men altså... Men Foxy, hvis du så Alexander, der gjorde det... Han har cooldown lige nu, så det er derfor, jeg ikke er bange. Okay, men hvis du så Alexander gør det, så lad os stemme Alexander, og hvis det ikke er Alexander, så stemmer vi Foxy næste runde. Ja, gør det. Okay, jeg sværger. Nu må vi se. Uheldigt. Hvis jeg nok ikke er imposter. Hvis den ikke gør det, så er det i hvert fald Foxy. Trust me. Så er der meeting, hvis der er. En svin. Yeah. Eller nej, det er godt. Jeg læste det forkert. Sorry, Husum. Sorry. Han så det bare instant. Ja. Hvad er det for noget? Jeg tænkte bare, okay, faktisk, du har, jeg ser det der. Yeah. Så kommer Natasha, hvad er det for noget? Jeg skulle til at løbe væk i ren panik, og så tænkte jeg, nå nej, der er cool der. Hvorfor er det altid mig, der dør først? Okay. Nice. Vi kører. Og det går ganske udmærket. Det der game, vi havde lige før, det var simpelthen mig, der carried. Hele lortet, og de stole på mig. Utrolig nok. Og jeg ved ikke, om det er, fordi det er ny. Og at jeg er ny. Men noget virkede da. Noget virkede. Og det var det vigtigste, der er, ikke? Okay, væk. Ah, sådan der. Nice. Okay. Det fattede jeg overhovedet ikke, men... Nice. Nu dør jeg. Jude, lad være. Hvor skal man løbe hen? Jeg ved det ikke. Er det heroppe? Sådan er. Åh, det var reaktoren. Okay. Nice. Så er det hernede. Kid, please. Please lad være. Sætter vi den heroppe. Natasha. Åh, goddammit. Okay, wow. Fair nok. Hævn. Det er i orden. Hey, security, den kan vi også lige spy på. Ha, spy fik i den. Mester Spy Brand. Lige her ved siden af. Okay. Måske vi kan finde et murder her på webcam. Eller kameraerne. Eller skal vi egentlig bare få løfter. Vi vil gerne se, hvad der foregår herinde. Hey, Jude han er deroppe. Og Nat hun er her. Og hvor er de andre? Det er Kit. Kit. Åh, det er godt. Det er nok fordi hun ved, der er kameraer deroppe. Eller hvad? Okay, hun havde ingen tålmodighed. Jeg håber hun så det. Eller Spy han så det. Jeg håber Spy han så det. Det har han med, men han er garanteret ikke på. Men Jude han er. Nå, kameraerne er ikke der. Okay, fair. Nå, kameraerne de viser sig. Okay, fair. Nummer 2 i 1. Hvorhen? Let's go. Hvad var det? Spy. Lige til højre for kafeteriet. Jeg synes faktisk, Foxy var sus i starten, men det var så åbenbart ikke ham. Jeg stod sammen med Husi ved camps. Så jeg så og vi var helt alene, så jeg havde slået Husi ihjel, hvis det var. Og jeg så fest og Spy løb sammen. Jeg så slet ikke dig, Dale, eller... Alec. Jeg var sammen med Husi. Jo, du så mig, at vi mødte hinanden i kafeteriet. Jeg var helt oppe og lavede den der oppe i venstre. Men hvor lang tid siden? Men det er da lang tid siden, så.
Det er 15 sekunder før det blev reporter, så løb jeg over til Husi, og så lavede vi cams. Og han klarede også en task, så han nakkede ikke mig, og så jeg så bare ikke dig, så det... Nå. Du så mig. Okay, jeg var i hvert fald på overvågningskameraen i noget tid, og jeg så i hvert fald Husum være over til højre der i noget tid. Der hvor i hvert fald Kit var. Men jeg ved det ikke. Jeg har ikke rigtig noget. Jeg synes bare... Den eneste, jeg synes er clear, det er Husi. Okay. Det synes jeg også. Ja, så er han jo clear, kan man sige. Altså, jeg har slet ikke set Festerspej. Hvor var I henne? Jamen, det er det. I Electrical. Det er det sidste. Okay. Jeg var på overvågningskameraerne meget rundt, og så løb jeg... Men det var i starten, var det? Men hvorfor var det på overvågningskameraerne? Skulle du ikke klare opgaver? Jo, men jeg kan bare godt lige være på overvågningskameraerne. Nat er sus. Ja, det er lidt sus. Hvad mener du? Hvorfor er jeg sus? Det var sus sagt, Nat. Jeg tror, det er Nat. Altså, jeg så ikke Nat hele rundt. Hvorfor tror du, jeg det er mig? Jeg så hende i kafeteriet. Jamen, jeg så heller ikke det, altså, Husi eller... Hvor var livet henne? Men det var fordi, jeg netop ikke gik på kameraerne. Fordi det plejer jeg altid at dø der. Synes vi, det var sus, eller skipper vi? Jeg synes, det er sus. Same. Hvorfor synes I det? Okay. Du kan allerede høre det på en ny. Det er Nat. Ja, yeah! Jeg fik det slået to i hjel, mand. Jeg vidste mig, jeg var død, da du gik ind i rummet. Bare sådan, nu er jeg væk. Jeg er glad for ikke at være imposter. Det er jeg meget glad for. Og nu står jeg her i sikkerhed, sammen med de andre. Jeg kan faktisk meget bedre lide ikke at være imposter. Men i alle andre spil, der handler om at slagte sine venner, uden at være mistænksom, der kan jeg bedst lide at være møder, eller... Jeg ved egentlig ikke, om man må bruge det ord mere. Men TTT, you know. Det er også et spil. Samme stil. Lidt bedre, synes jeg. Men fair nok. Men det... Der kan jeg godt lide at være det. Men i det her... Knap så meget. Det er bare irriterende, synes jeg. Men det ved jeg, det er rigtig mange af jer, der nok er uenige i. Så så ja, det er jo nok, hvad der er. Det er jo, hvad det bliver til, tænker jeg. Alright, vi har den her, vi skal fixe. Og det kan vi gøre lige her. Der går nok mange af de her strømlimser her. Det eneste, jeg godt kan lide ved Among Us, det er, at vi har de her task her at lave. Og det er også en måde at vinde på. Åh oh, gud, ikke det her. Bom, bom. Okay. Så okay, festdag bliver værd. Okay, og sidste. Sådan der, nice. Og der er også noget her, hvad er det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Fair. Det havde jeg da absolut ingen idé om, hvordan man skulle gøre det der. Men jeg er basically done. Basically. Jeg mangler lige herop, tror jeg det var. Nå. Der ligger Jude, han ligger i Electrical. Okay. Det er basically altså, det eneste rum, jeg kender. Facetapen og mig kom op ud fra navigation. Men kom han ikke ud af en vent? Jo, det er ret sikker på, han gjorde, fordi han kom sådan skarpt op fra højre. Hvilket er ret sikker på, at han vent der. Så altså, jeg vil stemme Husum. Jeg synes, Natasha, hun var sus. Så det er Natasha sus? Det er fordi, så går jeg forbi, og så står hun og venter sådan ved en dør for at løbe ud. Så jeg har tænkt mig at køre i ren rolighed her. Hvorfor er det mig igen? Det forstår jeg ikke. Hvad har jeg gjort nu? Har jeg overhovedet noget på mig, som vi kan bruge imod mig så? Du stod ved en dør og ventede. Altså, jeg... Du stod ved en dør, jeg klarede en opgave, for det var meget nemmere, så kunne jeg se, hvis der var nogen, der dræbte mig. Man kan tage opgaven fra døren. Det ved jeg ikke. Men jeg, det kan man. Okay. Ja. Jeg stemmer Husum. Jeg er ret sikker på, at han kommer ud af en vent deroppe i navigation. Hvis det så ikke er Husum, så er det dig. Ja, du så må også. Vi se, om han får gengæld efter, at han taget mig ud første runde. Nu må vi se, om han er der. Ellers så er det så dig, Fed. Hvem snakker? Hvem er det, der er beskyldt? Hvad fanden er det? Hvem er det, der er beskyldt? Det var mig, der gjorde det selv. Jeg stemmer også. Var det gæt? Var det... Fuck, hvor er jeg dårlig til det! Det er uheldigt med den vent der. Alright. Innocent igen. Jamen ved hvad det er også god til?
Jeg er god til at være innocent. Jeg er god til at være uskyldig. Eller noget i den stil. Okay, det er egentlig admin. Så samme sted som festaben her. Alright. Sådan det. Og så lister vi videre. Og vi skal her. Festaben, lad nu være. Vi er lige begyndt, så skal du ikke allerede dræbe mig. Husk, det gælder også dig. Lad være. Thank you. Thank you so much. Hey kid, lad være. Thank you. Alright. Hvad er det, skal? Det er oppe i electrical. Okay. Nice. Ved du hvad, det fik jeg lige. Sådan der. Så går jeg videre op her, fordi jeg skal noget herop. Sådan der. Lad være med at dræbe mig, please. Okay, de dræber mig ikke, fordi de er rigtig mange deroppe, og de kigger på mig lige nu og dømmer mig, og jeg er i gang med at lave min task. Så det går nok. Hus, han hader mig. Det er mig, der har ruineret ham 2 gange nu. Ud af 2. Så det er jo selvfølgelig super. Så man kom godt ind på den der hadeliste der. Mega fedt. Okay, generatoren slukker igen. Gud. Jeg håber og tror, det er nogle andre, der gør det. Fordi så kan jeg fortsætte med min task. Tænker jeg. Og så... så har jeg ligesom en chance for det. Sådan der. Uden at dø, i hvert fald. Ja, tak. Sådan der. Og så lige den sidste ting her. Vi er basically... Ja, vi er faktisk lidt over halvvejs. Og jeg kommer også lige til at bidrage her det sidste. Sådan her. Og så er det bare med ikke at dø. Jeg vil så heller ikke rende rundt for meget. Og vent, vi mangler noget hernede. Mangler noget her? Det gør jeg sgu. Okay, så trækker vi håndtaget. Må jeg komme ned? Thank you. Use. Skal jeg holde den ned? Sådan der. Nice. Og strømmen er slukket igen. Mega fedt. Vi er tæt på at klare alle task. Vi er tæt på at klare det hele. Det er over i security, jeg lige skal over. Lad os håbe, at folk har styr på det. Sådan er gul. Okay, krop. Nice. Okay, hvor var han? Husk, jeg er døde. Og festdagen. Den der nederste maskine, der, hvad hedder den? Lower, hvad hedder den? Engine. Ja. Low engine. Ja. Hmm. Jeg kom op for upper engine, og der var Mr. Spyplant og Foxy også. Yep. Ja, jeg stod på security camera, security, så kom de to ind. Jamen, det må have været nogen, der har været derovre jo, fordi han havde været væk hurtigt. Jeg har ikke set nogen, der løb derfra overhovedet. Men det kan være Spy og Foxy. Og jeg kom og over Foxy. fra den anden side, fordi jeg skulle klare en opgave. Jeg kom over fra, og jeg var i gang med at lave en test. Kom du oppe fra? Ja. Hvor kom du fra? Hvad lavede I? Jeg var i storage. Ja, det er ikke dig. Nej, okay. men Spy og Foxy, hvad lavede I deroppe? Fordi jeg løb rundt deroppe og klarede task, og jeg så jer ikke deroppe. Jeg er lige kommet. Cams, så I kan sagtens have været kommet ned fra. Jeg har været på cams i lang tid. Jeg stod der længe. Jeg kom op fra, jeg var lige kommet over fra oxygen. Det der med bladene. Er det ikke oxygen? Nej, det er oxygen, det er den der luft, hvor man skal over til admin. Men oxygen er langt væk, er den ikke? Men bladene, jo, det er helt om på den side. Var det den, du klarede? Nej, ikke kafeteret. Det var sådan en håndtag, og så skulle man trække den ned. Nej, var det... Så den nederste, så det der nede ved de der bokse der. Det var oppe i toppen. Det er storage. Nå, men så er det oppe i toppen, så er der den med de blade stadigvæk. Ja, super. Okay, ja. Okay. Og det ville Fox ikke vide, hvis han var ny. Det er Spyplan. Jeg er så også Spy. Jeg tror også, det er Spy, fordi jeg så ikke nogen. Jeg aner det ikke. Jeg har været Spy. Stemmer I mig? Ja. De bliver nødt til at gøre noget. Ja, altså vi kan ikke tabe det her. Ja, det er lidt uheldigt. Vi ses. Var det dig? Ja. Det var det ikke. Jo, det var! What var jeg vild, mand? Det værste er, jeg har faktisk stået. Jeg stod faktisk i security camera i lang tid. Jeg havde dræbt ham for sådan noget tid siden. Sådan der. Okay, jamen, vi klarer den endnu. Jeg var lidt sus ifølge Jude lige der, men
Men jeg havde da ret i det, jeg sagde. Så okay, du står der rigtig mistænksom og bare kigger på mig. Det er selvfølgelig også træls. Sådan der. Thank you. Kid, lad mig være. Ellers kunne han også. Det ved jeg ikke. I don't know. Det kunne også være, han fakede det. Men så ved jeg ikke lige, hvorfor man ville stille sig i kø, vel? Men fair nok. Altså. Sådan der. Og hvad kan man også have noget? Nat, please, ikke dræb mig. Lad nu være. Jeg stoler rent faktisk på dig lige nu. Sådan der. Skide godt. Okay, videre. Over til okay, det ved jeg så ikke. Hvem var det? Eller ja, hvem er det, der er med forhold? Hvor var det, ham? Electrical. Og Spike kommer lige fra Electrical. Det er altid Electrical. Åh, nej, Spike. Vi løb til Electrical. Jamen, du kommer også derfra. Nej, jeg gik fra hvad hedder den der nede i venstre? Nej, du gik lige hen til venstre, og så gik du tilbage igen. Ja, fordi jeg ville finde dig jo. Fordi jeg så, du kom, og så tænkte jeg gider ikke gå ned alene, for lyset var slukket. Og så tænkte jeg, det er altid light kill, der kommer. Jeg tror, det er dig, der kommer derfra. Jeg tror, det er dig. Jeg kom ikke derfra. Jeg var nede i det der... Nej, hvad hedder den der nede i venstre hjørne? Det lyder sus. Jeg har lavet de der wires, og så går jeg... Han lyder legit. Stemmer du mig? Ja, bro. Jamen, jeg ved det ikke, altså. Jeg ville finde en at gå derned med, fordi man dør altid i light kill, jo. Det er Foxy. Hva? Hvad mener du? Hvad mener du? Det var meget random, det der. Nej, jeg ved det ikke. Jeg tog bare en... Det kan også være self-report, jo. Det skal vi også tænke på. Ja, det er rigtig nok. Men, Spire, du skal ikke sige det sådan der. Ja, det er rigtig nok. Nej, altså, det er rigtigt. Det kan jo godt være self-report, jo. Jeg siger Spire eller fest. Altså, jeg har virkelig ikke noget. Okay, så tror jeg, skipper jeg, for jeg ved det ikke endnu. Vi kan holde øje med dem. Vi holder øje med dem, jeg skipper. Jeg synes, det er rimelig sås, at Nat, hun instantly reporter mig. Jeg tager det personligt. Det kunne jo ske for alle. Alle nu, eller hvad siger du? Jeg tager det personligt. Okay. Det gør du bare. Alright. Nu vil jeg gerne fortsætte. Uden forstyrrelser. Det kunne være rart. Men Spire'en følger efter mig. Og det kan jeg faktisk ikke lide. Det kan jeg faktisk overhovedet ikke lide. På nogen som helst måde. Spire, du er en god mand. Men lige nu, der er jeg lidt bange for dig. Også kun lidt. Kun en lille bitte smule. Lidt uhyggelig. Det skal man jo også være. Hvis ikke man var uhyggelig, så er man hyggelig. Og det er en god ting. Okay, nice. Videre. Hvad er i fast app? Jeg løber lige forbi dig. Jeg håber ikke, du er noget imod. Never mind, du løb væk. Du løb garanteret væk fra mig, fordi jeg er sus eller et eller andet. I don't know. Hov. Det er selvfølgelig også vigtigt, at man rammer. Alright. Jeg stiller mig lige her. Det er oxygen og navigation. Okay. Okay, det går jeg så lige ned og gør. Nice. Hey, Spy. Lad mig være, please. Oh, please. Sådan der. Nice. Han kan dog selv hjælpe med den. Skal vi lige huske. Så, Spy, please. Lad mig være. Jeg skal altså bare lige have noget. Jeg skal bare lige have noget, okay. Og jeg vil helst ikke... Helst ikke tryk på nogen knap, før hey. Sådan der. Ind med de her blade. Den fatter jeg da, den her. Så kan jeg godt forstå, hvor... Nå, vent, der er håndtaget lige der. Spy, hvor skal du hen i den vent der? What? Jeg så kroppen falde ned, ligesom med Husum. Kroppen falde ned til jorden. Jeg vidste, det var Spire. Hvor var kroppen henne? Kroppen den lige... Navigation! Navigation! Det er der. Jeg var på vej over i navigation. Jeg er lige kommet fra oxygen. Okay. Men jeg var i kafeteriet, for jeg blev lukket inde der. Jeg ved ikke, om venten den løber til kafeteriet, men du hoppede lige ned i en vent. Lige nu. Så kan vi stemme Spireplanen. Hvis det ikke er ham, så er det Foxy. Det er det, vi gør. God idé. Fantastisk idé. Lad os gøre det. Det stemmer bare dig selv. Ja, yeah, men det er mig, gutter. Nu må vi se. Bare han stemmer. Nej, han stemmer ikke engang på sig selv. Nå, nå. Nå. I'm sorry, Spy. Jeg troede faktisk ikke, det var dig, Spy.
Åh, gud. Åh. Ja, sådan kan det jo gå, når man er dårlig. Hvis ikke jeg så, hvis ikke jeg så kroppen og dig, så havde jeg ikke tænkt det. Fedt.